Jeg er Laura. Og jeg er Karoline. Og det her er vores 9. vlog. Ja. Og det er den 19. august. Den 13. september, der får Gossip Girl sæson 4 premiere i USA. Og de har jo ikke engang vist sæson 3 i Danmark endnu. Nej. Ellers ikke engang, så vi er virkelig meget bagud. Men det får snart premiere her. Og hvis det er sådan, I ikke har set Gossip Girl, så opfordrer vi jer kraftigt til at investere i sæson 1 og 2. Fordi det er virkelig en god serie. I vil helt sikkert kunne lide. Ja, og så kan I nå lige at få set de andre to sæsoner, inden at det går videre med sæson 3. For lige at følge lidt op på den der Taylor Lautner-dukke, som vi fortalte lidt om i tidligere vlog, så er de også begyndt at lave Taylor Lautner-tegneserier. Ja. Og jeg ved ikke, hvad den skulle handle om, bare om ham, eller hvad? Ja, jeg ved det heller ikke. Og det hedder Taylor Lautner, og det er ikke sådan, de hedder Jacob Black eller noget. Og Justin Bieber. Der er en, der har hacket Justin Biebers ven på Twitter. Ryan hedder Justin Biebers ven. Og der er så en, der har hacket ham, og derudfra fundet Justin Biebers telefonnummer, som han så har offentliggjort på sin Twitter. Ja. Og for at tage hævn, der har Justin Bieber så tweetet ham, der gjorde det, telefonnummer. Så nu bliver han ved med bare at få sms'er og opkald hele tiden. Han kan slet ikke nå at lave noget andet, altså. Hvis ikke der er et opkald, så kommer der en sms ind. Ja, og det er altså takket være Justin Bieber, men det var måske også fortjent. Men I kan lige se, hvordan det ser ud på et klip, der kommer her. Under en Justin Bieber-koncert, der var der en fan er det nok ikke lige tilskuer, som kastede en vandflaske op i hovedet på Justin Bieber, mens han stod og takkede folk for et eller andet shit. Ja, og så bliver han så ramt af den her flaske her lige i hovedet, og det ser så sjovt, og det har vi også en video om her. I love you guys, but... Ow! That didn't feel good. I don't know why she just threw that at me. But I love you guys, but... I Glee, der er de næste store stjerner, der skal være med, hvor de vil tage nogle af deres sange. Det er fra Prince og George Michael. Så de vil altså hylde dem på en eller anden måde. Mm. Det er ligesom, at Glee faktisk gjorde med Britney Spears med at få en masse af hendes sange ind. Men på det tidspunkt var vi sådan lidt i tvivl om Britney faktisk skulle være med som skuespiller i en afsnit. Og det skal hun så. Ja, de er i gang med optagelserne nu her. Og hun tweetede her forleden, at hun er meget spændt på det. Jeg håber, at folk kunne lide afsnittet. Hilary Duff, hun er for nylig blevet gift med Mike Comrie. Men før det skete, så er Hilary Duff altså gået rundt og sagt, at hun er jomfru. Og det ville hun være indtil, at hun bliver gift. Det tror folk altså ikke rigtigt på, fordi altså, hun spiller lidt for heldig og sådan noget. På bryllupsdagen, der var hun meget uheldig, fordi der startede hun lige dagen ud med at knække en tand, og det var altså lidt forfærdeligt. Hendes tand knækkede halvvejs over. Altså, den knækkede sådan helt halvt over her. Ja, det knækkede for langs ned, så at halvdelen af tanden røg ud med rodet. Og det, der er tilbage af tanden, det er altså... Ja, jeg kan kun sige rest in peace. Den døde. Hvad er det? Ja, det er den sidste video, der kommer på, inden den store, fantastiske et års jubilæumsfilm. Som kommer på mandag, og den 23. august. Og I er selvfølgelig igen velkommen til at lægge en kommentar. Og så ses vi på mandag. Og der er så mange, der siger, at de ikke tror på, at hun er jomfru.